Vi har nu udgivet helt nyt grønt Mr. Skyblock merch. Hvis I gerne vil have det, skal I bare spille ned på linket i beskrivelsen og bestille det. Hej sammen og velkommen til en ny video kanal. Og i dag, der spiller vi altså Skyblock. Men det regner med... Bråh, prøv, at se den der. Det regner med dyr. Det regner med dyr. Hvorfor er der kommet en Ravager, og der kommer mega mange hunde? Og der var også en ko lige før, men den er død, fordi der er hundene, der har spist køerne. Åh oh, nej. Så der skal vi simpelthen lige prøve at se, om vi kan overleve her. Og vi er i en kubbel. Det er meget fedt. Vi ikke falder ned. Det er, det, er selvfølgelig meget godt. Men i hvert fald, så vil jeg lige vil sige, at jeg håber virkelig, at I gerne vil subscribe. Fordi der er to ting. Grunden til, at I, gerne, I meget gerne må subscribe. Den ene er, prøv lige at se den her mega fede animation, jeg har fået lavet. Det er, meget, det er meget cool, synes jeg øhm, Det er simpelthen så Så jeg synes, at jeg virkelig skal subscribe for den fede animation Den anden ting er også At jeg synes det er helt sikkert, at I skal blive dagens subscriber, som kommer op på skærmen lige her. Bum! Hvis I gerne selv vil blive skal I bare subscribe til min kanal, og så kan I simpelthen blive dan subscribers. Det vil alle, der gerne være, tænker jeg. bare ikke? Jeg vil i hvert fald gerne være dagens subscriber, så, men jeg kan ikke subscribe til mig selv. Det er det, der er lidt der. Men i hvert fald, det kunne være virkelig fedt, og så vil jeg også gerne ramme 100.000 subscribers. Så der er faktisk tre grunde til, at I skal subscribe. Det kunne være så fedt. Okay, hvordan du spiller? Det er klassisk skyblock, men mobs, de falder random ned fra skyen. nogle mobs hjælper dig, men andre mobs gør skade på dig Udvid din ø Men vær, vær opmærksom på dine omgivelser Okay, tip Brug lava bucket og ice bucket for at Okay, det vidste vi godt Udlæg leaves for at, få, for at få Leaves Eller for at få Okay, ved du, Vi ved alle de ting Du skal ikke lære mig, hvordan man bruger ting Okay, jeg ved godt, hvordan man spiller det her Siger jeg Og så lige imellem til at lave en eller anden kæmpe fejl Men Vi skal faktisk skynde os, tænker jeg Fordi mad Er ikke noget problem Fordi at Haha øh, <laughs> <laughs> uh, Hvad er det for noget? Er det en zombiehest? Der er kommet en zombiehest på vores ø Velkommen til zombiehest Jeg håber du nyder dit ophold Okay hvordan er det Det er sådan her ikke Ødelægger den her Der kommer vand Man sætter den her Man gør sådan her Og bare bum Bada bum Så er der simpelthen Kommet cobblestone Okay Og så tænker jeg at vi starter med at lave Crafting table Alle de normale ting Jeg håber ikke det brænder Crafting table Vil du gerne være sødre med at brænde Lige eventuelt lige, Bare lige vente to minutter med at brænde Okay, det er i det der. Vi, vi, sætter den her. Okay, vi er også sæt tæt på dø, så jeg tænker, hvis vi gør sådan der. Der ligger et æble. Uh, der ligger et. Og der ligger en sapling. Det er lige det, vi skal bruge. Bum. Ja yeah, tak. Alle de her ting er lige, hvad vi skal bruge. Okay. Kan vi måske. Jeg tænker, det vi gør ikke, det vi gør sådan her. Vi sætter det her is. Hå! Uh, nej. Nej. Nej, nej. Nej, nej. Oh, nej. Oh, nej. Jeg håber, der er vand på nogle af de andre døre. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke virkede. Jeg skulle have, jeg skulle have vandet i min spand. Jeg har en spand her, så vil jeg tage vandet. Åh oh nej, nu har vi bare vand i den. Nu vil kun en vand. Ved du hvad, det er også fint Vi har en vand. Det er fint nok. vand kan man godt. Det kan man ikke. Man kan ikke klare sig med én vand. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg ved ikke, vi døde. Vi døde. Okay, der kommer ind på vores ø. Okay, ved du hvad, det vi gør ikke. Vi gør sådan her, og så sætter vi faktisk... Øhm, vi sætter den her. Og så sætter vi også... Sugarcane, og vi laver også lige... En, uh, vi laver også lige en ho, oh, fordi så kan vi nemlig, vi har sagt godt nok, at vi ikke skal have mad, ikke, men jeg tænker, at det er godt bare, vi har ikke engang noget, vi kan plante, vi har meloner, du ved, det kan vi det, det godt, vi kan da godt plante meloner, ikke, Boop. så vi vi plantet meloner, okay, vi skal lige have lidt, uh, hvad hedder det, lidt komstum, fordi så kan vi nemlig lave, okay, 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 det ved jeg ikke om er godt det her, kan du måske eventuelt, okay, det brænder rigtig meget lige i øjeblikket, Okay, okay, det er super ondt ah! Væk, væk Okay, det er måske også dumt at have tre Det er sted, hvor man øh... Ja, okay, ved du hvad vi, vi, skal gøre et eller andet, kan jeg mærke. Okay, vi starter lige med at lave en bedre pickaxe Vi den her pickaxe Den er scooby boo -boo. Den er boobie scooby Yep, med dig Sådan Nu er det bedre pickaxe Bedre pickaxe Hvorfor? Hvorfor? Du brændte mit træ Ej, det er virkelig ondt det er virkelig ondt Okay Jeg tror ikke Okay, det der ild, der er der, ikke? Det kan jeg godt lade være, ikke? Jeg tror ikke, der sker noget. Vi har fået 13 kom det er meget godt. Du skulle måtte lige med dig, altså. Okay, så jeg tænker faktisk, det er fint nok. Indtil videre er det fint nok. Den der må gerne være der, for jeg, den kan åbenbart ikke dræbe vores, kom, vores crafting table. Det er meget godt. Det er meget godt. Vi har endnu, vi har flere saplings. Lægger vi lige en der, så vi lige kan få mere træ. Lægger dem resten her op, så, vi, så, der ikke sker noget, ikke? Vores æble, vores kaktus. Vi skal ud på de andre øer. Prøv at se, der er mega mange andre øer og derover og derude. Okay, den er sur, den er. Den er ikke super mig forhåbentlig. Der er så mange ulve. De har overtaget det hele. Okay, nu skal jeg lige op og vise, hvem der bestemmer. Øhm, jeg har ikke noget træ. Kan jeg... jeg, har ikke nogen sticks. Åh, oh, det har jeg det her. Er det her. Uh, okay, okay, jeg skal lige op og vise dem, hvem der bestemmer. Åh, oh, <laughs> oh, nej, er der en button. Åh, oh, nej. Eller en button. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Uh, en anden ting, jeg også lige vil sige, det er, at jeg er måske lidt for køl, som jeg måske har uh, fundet af. Og det er bare fordi, det er jeg bare. Altså, jeg, jeg, ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er bare for køling, og det er jo selvfølgelig virkelig uheldigt. Så derfor så er det sådan, jeg lyder. Og så må, sådan er det. Det er selvfølgelig uheldigt. Øh uh, okay, vi gør sådan her. Vi gør sådan her. Og så går vi bare stille og roligt deroppe af. Op her. Ja, jeg hører et eller andet dør. Der er et eller andet, der er døende. Det må meget gerne stoppe. Er der noget her, der der er en zombie, den må faktisk meget gerne dø nu, jeg tænker Åh, Og en ravager, nej, du er sur, du, du er sur på mig, kan okay, jeg Okay, ved du vi dræber lige en af de her For vi vil rigtig gerne, okay, den ravager må meget gerne smutte Ravager, ingen har inviteret dig Okay, der er en eller anden ulv, der har dræbt noget Vi vil gerne lige uh, sådan der. Yep. Ravager, ravager Så, så cutter vi den der ravager Det var hyggeligt, du var her, men du må også meget gerne smutte igen Ulven, åh, okay. oh, der er en baby ulv Der er en baby ulv Nej, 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 ravager, ravager, slap lige lidt Okay, kan jeg dræbe den? Det kan jeg måske Det kan jeg måske Nej, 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 du er super mig Hvorfor er de mig? Åh, oh, de er super Nå, de er super den Nu er de super mig, For jeg kommer til at slå på den øh, nej, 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 Det er ordentligt. jeg, tror troede, det var super mig Okay, kan jeg ikke lige dræbe den der? Godt nok, godt nok, godt nok Der er en kylling, der er lige daler ned Hygge, jeg møder dig kylling Og der Okay, du skal lige dø Hvor mange slag skal sådan en have? Den skal have rigtig mange slag, kan jeg mærke. Kan du lige være sød dø? Kan du lige være sød eventuelt bare lige Ja, eller udover. Eller dø Okay, fint nok Færdig nok Kylle, Yep, Er du sur egentlig At jeg har dine venner Det ved den ikke endnu <laughs> Den ved ikke at Jeg har dræbt dens venner Det finder den ud af lige om lidt Men det er for sent For så er jeg smuttet Godt nok uh, Vi skal lige hurtigt skubbe Alle de her ting op Sådan Ved du hvad Det er ret godt det her Du Hygger dig der Det er også super fedt at hygge sig Okay Nå Hvor kom den fra ah, Har jeg et kød Jeg har et ked, Jeg har et kød Okay det skal jeg ikke bruge Ved du hvad Vi prøver Okay du skal passe meget på lava derovre Du Lava der, du der, okay? Klare rollefordelinger. Lava, du bliver der. Lava, ikke rygter, okay? Du skal ikke ryk dig. Hun. Der kan også komme ild. Der er sådan en gris hygge nok. Jeg står med en svær, og den en hund. Du skal ikke være bange for mig. Jeg har kun en svær i hånden. Okay, ved du hvad vi gør? Vi giver den det her ene ben. Åh, åh det gad den ikke have. Okay, ved du hvad? Jeg kommer tilbage med flere ben, når der kommer flere monstre. Okay, du bliver bare der. Jeg er ret bange for, at den dør i lave lige lidt. Men så kommer der flere ned fra himlen, ikke? Det er meget godt. Okay, vi har fået nogle gode ting. Vi har næsten nok til at lave en furnace. Nu, nu, kan vi lave en furnace. Det kan vi i hvert fald. Furnace tid. Okay. Og så har vi noget wood. Hvorfor er det tre grud? Woofy. På, pl på plads. Og nu regner det. Okay, det går nok. Woofy han er inde ved os. Så der sker ikke noget med Woofy. Okay, det der skal du passe på, Woofy. Det kan ske. Det kan ske. Woofy, du bliver der. Du bliver der, Woofy. Woofy, du må ikke. Du skal ikke kigge på ilden. Eller så tisser man i sengen. Woofy. Du skal, eller i ild, var det det? Det tror jeg det var Woofy, slap lige af Woofy jeg tror, jeg er den eneste, der... Jeg tror, Wuffy slapper helt af, han bare kigger på mig. Og jeg, jeg, er bare sådan helt... Jeg er panisk, okay? Men du være sådan er det, Wuffy. Jeg skal passe på dig. Som din faderrolle skal jeg være den, der passer på dig, Wuffy. Så du vil røre dig ikke? Det er godt, ikke. Jeg troede lige, du... Jeg troede, du ret dig. Det gør du ikke. Jeg hørte noget andet. Det var nok ilden. Okay, godt nok. Øh, hvorfor... Okay, kan vi, være... kan vi have nogle klare roller her? Okay, ved du, hvad vi gør? Jeg har fundet ud af, hvad vi gør. Vi gør sådan her. Boop. Så, Wuffy, du må lege, hvor du vil. Du må heller ikke drukke. Oho! Det var lige der, jeg havde sat det der, så skubber han op. What? Wuffy? Jeg troede, jeg havde opdraget ordentligt, Wuffy. Wuffy, du har lige dræbt den far, Wuffy. <laughs> wow. Det er ikke Wuffy, nej, du skal ikke gøre som dine forældre. Du skal ikke gøre det meget dine forældre. Wuffy, nej, Wuffy. Og jeg vil ikke dø her. Jeg vil helst ikke dø her. Okay, jeg dør ikke. Okay, Wuffy. Jeg troede, Wuffy. Woofie... Åh, oh, kan man til at skubbe den der ud <laughs> Var det mig? Åh, oh, skelethest, det må du undskylde. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Wuffy. Ej, jeg troede, Wuffy var her god, og så dræber han bare alt og alle. Ej, Wuffy. Åh, det er godt det der. Nej, ikke ud over. Jeg skal bruge dens ben. Wuffy skal være min ven. Jeg vil gerne ud til de der steder der. Okay, det er første sted, vi gerne vil ud, ikke? Wuffy. Wuffy, nu slapper du lige Du kan ikke bare komme og gå, som det passer dig. Altså, du har lige dræbt alt muligt. Okay, ved du hvad? Vi bliver nødt til. Jeg kan ikke engang, jeg kan ikke engang bruge det her wood, fordi så er jeg ikke mere wood. Det var høj IQ, det der. <laughs> ej, ej, hvis jeg bruger wood, har jeg ikke med wood. det, det kan jeg jo godt til. Det er ikke duer, ikke? Hvorfor gider du ikke at gro? Gro lige. Den gider ikke at gro. Okay, vi skal videre. Vi laver alt det her om til slaps. Fordi hvis vi laver det om til slaps, så sker der to gode ting. Den ene gode ting er, ja, der er mange flere blocks. Du skal lige dø, for jeg skal lige bruge dig. Den ene gode ting er, der er mange flere blocks. Den anden gode ting er, uh, der kan ikke en monstre. Og det er rigtig godt Hvor var der et øh, Hvor var der et øh, Der Der var en øh. Hvad hva spordede lige Var der en bi også hej så Okay Vi skal den her vej Vi skal også til den der Den vil jeg super gerne over til Så hvis vi nu Siger hernede Åh oh, what? what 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 Hvad dræbte mig Åh oh, den baby zombie med en hjelm på Baby zombie med en på Ved du hvad Nu er en i hånden. Ud Ud Nej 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 Baby zombie du skal overhovedet ikke leve mere Du har dræbt mig med alle mine ting på mig Ud med dig Okay Hvad hva beholdt vi? Vi beholdt vores pickaxe og vores hoe Det er ikke særlig godt <laughs> Alle vores slaps Alle vores alt muligt Det gode er at vi har en sapling Hvis vi har en sapling Så kan vi overleve det hele Og så har vi, vi, har også vores pickaxe Virkelig godt Har vi vores lava Vores vand Ved du hvad? Vi har ikke rigtig mistet noget, Vi skal bare mene noget mere, og så er den der. Jeg har lige minet så meget, at min pickaxe gået i stykker. Og der er spawnet en baby zombie pigman her. Og det er ikke en zombie pigman, det er en zombie pikling En baby zombie pickling, det er de nye jo. Okay, super nice. Og, der, og de er stadig i fuld gang med at alt muligt deroppe, ved du hvad? Det går nok, ikke? Det, det, skal nok gå. De dræber alt muligt, der spawner noget nyt, ikke? Så det er fint nok. Okay, godt nok. Vi gør sådan her. Vi har meget nu. Vi har rigtig meget nu. Så nu skal et dumt tingest ikke komme. Åh, oh, vent. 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 Jeg har en plan. Jeg har en plan. Vi laver en seng. Vi laver en seng. Vi laver en seng. Der er monster tæt på. Det mener du ikke. Er du et monster? For så må du meget gerne smut. Så må du meget smut. Kan jeg dræbe den der? Jeg dræber den. Jeg dræber den. Jeg dræber den. I kig væk alle dem der synes det er dumt. Jeg dræber den. Sådan. Den er død. Den er bare kig tilbage igen. Sådan der. Åh oh, der er et gast. Åh oh, nej der er et gast. Og oh, det er dumt. Så kan den skyde igennem. No nej, no, nej, no, nej, no, nej, no, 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 den kan skyde igennem alt muligt. Nej, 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 det er dumt, det er dumt, det er dumt. Okay, vil du have, det. du have? Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Der er spawnet gas. Og der er spawnet træ. Ja, tak. Ja, tak. Det var endelig på tide, vil jeg sige. Det vil jeg så også lige sige. Det var på tide. Så det vi gør nu, ikke? Det er, at vi faktisk laver endnu... Åh oh, nej, jeg kom til at smide min pickaxe væk. Det mener du ikke? Det mener du ikke? Kan jeg lave Kan jeg, kan jeg omdanne det her til koppelstolen igen? Jeg mente det ikke, jeg ville have den tilbage til Cobblestone. Nu skal jeg til at lave en, en trappigax. er den stadig hernede? Nej, jeg tror trappigaxen er væk. Dammit! Jeg gider ikke lave en trappigax for at smide den væk efter to ting igen. Men jeg har ikke, nok, jeg har ikke noget stone, så jeg kan ikke mine noget. Og jeg skal lave en trappigax igen. Amen, altså. Okay, den her gang, ikke? så laver vi en, en stone Og så gemmer vi vores wooden Du Du kommer derop. Godt nok. Og der er endnu en allerede nu. det er rigtig godt. Okay, så nu vi skal have lavet svært os. også. Vi skal også have lavet et Jeg stoler ikke på noget derude. Hvis der spawner en ravager. Okay, hallo med jer. Velkommen. Jeg er ikke lige... Jeg er inviteret ikke, men det er fint nok. Ja, ved du hvad? Det går nok. Følger jeg hjemme. Sengen er pakket væk lige nu, men jeg kan godt tage den frem, hvis nogen bliver trætte. Okay, vi gør sådan her. Og så lægger vi, hvis vi dør, ikke? jeg gider simpelthen ikke dø, så lægger vi alt wood væk, vi lægger vores hov væk, og så er det eneste, vi har på os, det er de her building ting. Vi skal bygge os over til den der kiste derover. Er der noget, der vil dø? Det er faktisk ikke engang dumt, at de der ulver, de kommer og dræber alle de ting, så samler jeg bare mad op. Det er altså faktisk ikke engang dumt. Så vil jeg ikke engang selv dræbe det. Måske dem der, I kunne godt lide ulve helt, helt seriøst, ikke? I kunne godt lige have lidt længere, lidt bedre op, ikke? Nu er der, prøv sige, der er godt for rundt her, altså. Du kunne da godt lige have dræbe det for. Nu skal jeg se selv at svinge sværdere. Det gider jeg simpelthen ikke Okay Vi skal Den der skal smutte langt væk Okay Vi skal Herovre Så hvis jeg nu lige Jeg laver en uh, Hvad hedder det Jeg laver en slap Åh nej Jeg laver, jeg laver en slap Hvor det er gas henne. Nej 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 Åh den spawnede lige der Det er farligt sgu Den er spawnet lige der Hvis jeg havde været længere ude Så havde jeg ikke kunnet nå tilbage Sådan så jeg skubbe mig ud over Det er ondt Det er virkelig ondt Okay, det der gast er den despawnet. Der er en Okay, der er sådan en magma slime, den skal også langt væk. Okay, det er virkelig farligt det her. Det er virkelig farligt. Jeg synes, vi skal slappe meget mere af. Kan I godt, kan I ikke lige sætte jer på pause i to sekunder? Lad lige om mig men ikke? Jeg skal lige herud. Når jeg kommer herud, har taget hvad der er i kisten, kommer tilbage og lagt det i min egen så må jeg gerne spawn videre, okay? Kan vi aftale det? Det synes jeg lige, vi aftaler. Det går godt indtil videre. Det går godt indtil videre. Bare lige lidt mere Lige lidt mere Okay Vi hopper ned her Okay Buerpile Okay Ikke lige hvad jeg havde forventet Havde håbet på noget lidt bedre Ved du hvad Det går nok Vi bygger os op igen Der var ikke noget fedt der Der var faktisk ikke engang noget særlig fedt der Så ved du hvad Vi går tilbage Hej kylling Velkommen Jeg kommer løbende med tvært efter en kylling Jeg keder det kylling Sådan er det Sådan er det desværre Okay Vi, vi kommer videre eller vi klarede den lidt Der er, allerede spawnet endnu tre Hvor vi kan godt lave noget mad ikke? Vi laver lidt mad her Vi kan lige lave lidt mad Sådan Øh uh, Okay ved du hvad Vi kom lidt af vej Eller med dig. Der er så mange dyr med jeg tør ikke oh, der, var der en guardian der spawnede Og så vores sugarcane grod Ved du hvad det er ikke dumt der det, Jeg kan allerede mærke det går godt der Kan du ikke hoppe eller hvad sker der er det bare mig, eller kan den, der ikke finde ud af at hoppe? Den hopper meget, meget lavt. Det er benene du bruger. Du skal bare bruge benene, så hopper man. Okay, ved du hvad? Den, den gør, hvad den nu kan gøre. Det er fint nok. Tre stykker kød, det er også fint nok. Vi laver lige noget andet kød. Sådan der. Så nu skal vi ud til et andet sted. Jeg vil også gerne... Uh, okay, vi lægger lige alt muligt heroppe. Hvis vi dør, så lægger vi alt det heroppe. Okay. Så det vi nu gør, der er et skelet. Yep. Kan jeg få en bone af dig? Det kan jeg ikke. Kan du ikke dræbe din... Du står lige... Zombie? Yep, væk med dig. Okay, så vi skal nu derover. Der er iron derover. Der er Det kunne jeg godt bruge. Det kunne jeg godt bruge. Kan du være sød og smut? Tak for det. Okay, så vi skal bare smutte. Derover, vi laver selvfølgelig slap. Vi laver dem hernede, fordi så spawner der ikke nogen monstre herude. Udover, det er det, jeg siger nu, ikke? Der kan ikke spawne monstre. Men jeg har lige glemt, at vi spiller i skyblock, hvor det regner med monstre. Så det er jo fuldstændig ligegyldigt, om jeg gør det her. Okay. Nej, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Jeg er bange. Hvad er det der? Er du, er du farlig? Aloysia. Er du bange, siden du ryster på benene? Øh. vi vender. Jeg bakker langsomt bagud. Siger ikke noget. Vi vender. Du står og kigger på mig. Du ser lidt sur ud. Du har... Du kan måske have fået en ny frisyr. Du har lidt langt hår, men ved du hvad? Aloysia. Det er også fint at møde dig. Hygge og møde dig. Du står der, jeg står her, så hygger vi der. Jep. Jeg er lidt bange lige nu. Hvad er det der? Jeg jeg også med dig. Det er du kommer til klubben. Velkommen. Følg dig hjemme. Der er en seng, der er pakket lidt ned, men jeg kan nok tage den op, hvis det er, at du bliver træt. Okay, jeg, er, jeg er lidt bange lige i øjeblikket. Jeg er lidt ligesom bange. Fordi den der tinges der, har jeg kun set på video. Jeg har ikke rigtig selv spillet 1,16, så jeg ved ikke, hvad den der helt rigtig gør. Det er noget med, at man kan hoppe på den og svømme i lava eller et eller andet. Hallo med dig. Uh, men jeg ved det ikke, jeg har aldrig selv prøvet at hoppe på den. Måske skal vi prøve om vi kan sidde på den. Skal man måske bruge. Den der lyd kan jeg ikke lide. Nej! Dumme ting. Jeg har lyst til at slå den. Den, den knæhase, okay? Den der skillets knæhase skal dø. Det er nu. Jeg er lige glad. Knæhæges, jeg kommer efter den. Jeg kom efter skelettets knæhase. Jeg skal lige prøve en ting. Kan man sidde på den der? Uh, det kan jeg ikke. Okay, ved du hvad? Okay, det er en meget... Hvad spawner? Der spawner baby! Åh, oh, du har fået det Ja. Yeah. Hygge og Okay, ved du hvad? Vi smutter den anden vej. Er det et dumt skelet? Ja, det er dødt. Det tænker jeg nok, ikke? Var det dig? Drab du den? Var det dig, der dræbte den? Jeg er så stolt af der Øffer. Okay, det var, sikkert, det var sikkert solen, men ved du hvad, vi siger på det, var Øffer. Kan jeg lave hoppet derovre? Det kan jeg måske, men så kan jeg ikke komme tilbage igen. Så ved du hvad, det lader vi være med. Okay. Okay, I bliver der. Jeg er lidt bange for at skubbe jer ud over. Yep. Nej, kylde. Kylde, kom tilbage. Det var ikke mening. Og det var sådan en langsom død. Den, den prøver bare at baske på vingerne. Please, hende, rammer! mig. Det det, det, det går ikke. Den er død. Den lever aldrig tilbage. Okay, godt nok. Hvad gør vi her? Hva, hva, hvad? Hvad? var er det dig? Prøv at høre, du skal tage en pænt, okay? Ned med dig, okay? Du kan ikke komme op lige så det er fint. Okay, det er super, vi skal lære dem nogle gode manér. Vi skal give dem nogle gode manér alle dem der bor her. Altså prøv at stil, I, kan, I må gerne bo her. I skal bare ikke være sure. Så dig der grøfte, eller grønte, eller hvad du hedder. Du skal lige slappe lidt af, okay? Jeg vil lige have kammertronen, okay? Så nu vi lige en px mere. Og så har vi nogle, har vi nogle blocks jeg ja, ikke nogen bloks, Det blev et ingen bloks til det spørgsmål. Okay, jeg har fået nogle flere bloks nu, så nu kan vi faktisk smutte herned. Og så kan vi lige se, hvad der sker hernede, ikke? Hygger vi her noget? Ice, cobweb og en sædel. Okay. Og så noget jern. Og så noget jern. Det skal vi ikke miste. Det må meget gerne... Nej! Jeg har tænkt, at jeg kan Okay, okay rundt nu. nu. Det er bare et stykke jern. Det går nok. Døde den også? Den tror jeg ikke, den gør. Jeg troede, vi greb den. Okay. Øh, uh, hvad gør vi her? At, okay, der, der, er et lag mere. Vi kan godt lige grave os et lag mere ned. Og så skal vi lige passe på. Så skal vi lige passe på. Så. Der er også kul, Kul skal vi også bruge. Så kan vi lave fakler. Fakler vil jeg rigtig gerne have. For så kan der... Lad være med Der spår noget. Hvad var det? Det var en gris. Du bliver her. Det er fint. Velkommen. Det er godt, du blev her. Jeg er glad for, at du kom. Okay, godt Så nu skal vi lige hurtigt have øh, uh, noget kul. Please, vi ikke gør nu. Vi har 11 jern. Vi har en sæde. Vi har kul. Vi har alt muligt godt. Okay, please, der ikke spawner et eller andet dumt lige nu. Okay, så penge. Du må også gerne være. Fint nok. Vi er ikke super hinanden. Vi er gode venner. Det er faktisk, I er faktisk næsten ens på en eller anden måde. Okay, ved du hvad, jeg kan også prøve? <laughs> Så ses med dig. Okay, så... Hej med dig. Velkommen. Uh, hvad gør vi? Vi går op. Sådan der. Og sådan der. Sådan. Og så gør vi bare stille og roligt op sådan her. Okay, du må også gerne være. Jeg skal faktisk skynde mig lidt nu, hvad jeg tænker over det. Fordi at, øh, jeg skal bare skynde mig lidt. Altså det er, okay, ved du vi bliver nødt til at gøre sådan her. Øhm, sådan der. Op der. Og op her. Sådan, ved du hvad? Jeg tror, at vi har lavet en okay vej op. Ved vi fortsætter bare Vi skal ikke dø her. Vi skal ikke dø. Vi skal tilbage med alle vores gode ting. Tilbage med Og oh, vi har fået en sadel. Kan jeg putte den på den der? Ved du hvad, det prøver jeg lige med? Jeg prøver min sadel, så putter jeg den på den der. Så prøver vi at se, om vi kan ride på den. Jeg ved ikke, hvordan, man, hvordan det virker. Skal man give den mad? Skal man blive venner med den? Jeg aner ikke. Vi skal have en, en større kiste. Så vi gør lige sådan her. Oh, hvad var den spider? Det var en spider, jeg hørte. Det var en spider. Du skal allerede slappe af. Okay, det er faktisk ret hyggeligt, at der er så mange monstre. Man plejer at spille Skyblock helt alene, ikke? Måske have et dyr en eller anden gang, ikke? Nu er der bare dyr over det hele. Det er faktisk ret hyggeligt. Man, man, føler sig ikke så ensom, når man spiller Skyblock. I burde prøve det. Det er faktisk ret chill. Så er det selvfølgelig også lidt nederen, at der kan spawn et eller andet dumt og dræbe en. Men det er bare en del af det, ikke? Okay, så nu laver vi lige, faktisk lige hurtigt endnu en kiste ting her. Fordi så kan vi nemlig få en dobbelt kiste. Boop. Nej, du skal lige flytte dig. Sådan. Boop. Okay, så vi får en dobbelt kiste. Vi lægger alle de ting uh, Den her ting må være Den må være der Der, sådan Okay Og så lægger vi lige alt det vi ikke skal bruge op uh, Måske et stykke mad Kan vi godt lige have Sådan Er der, hvad er der hernede? Der er mange monstre er der gode ting her også Øhm uh, Hvor var der Der er sådan en der Du skal lige smutte Du må meget gerne Jeg driver med en PX. Yep, ud med dig Okay Vi prøver den her Kan du have en sad på? Kan du det? Det kan du! Hey! Den gider ikke gå! Den gider ikke gå! Jeg prøver at gå, den gider ikke gå! Hvordan øh, hvordan virker den her? Hvordan øh, hvordan virker den her? Nej, nej, nej! Okay! Kan jeg få min sædel tilbage? Kan jeg få min sædel Har du taget min sædel? Nej, no, nej, no, nej! No, du skal ikke falde ud! ikke falde Okay, hvis jeg skifter nu, falder jeg så den der vej eller den der vej? Okay! Kan jeg få min sædel tilbage? Okay! Hvad, hvad sker der her? Er du sur? Jeg, jeg er bange, jeg vil have min sadel tilbage, den har taget min sadel Hvordan får jeg min sadel tilbage? Okay, det her er ikke godt Er den der sur? Nej. det var en pickling før, nu oh. Jeg er bange, fordi vi står uden på en ting, hvis det var et eller andet zombie eller sådan noget, så er der død der Den har min sadel, jeg kommer tilbage, du, du kan ikke tro, du kan tage min sadel uden at gøre noget vel? du hvad? Åh, oh. oh, jeg fik et chok oh. Vent, jeg kan ride på den uden min sadel Kom så Åh, oh, kom så, Pegasus. Jeg kalder den Pegasus. Ja, tak. Ja, tak. Hur. Kom nu. Nej, du skal ikke dræbe Pegasus. Sådan. Sådan, ikke? Nej, du skal dræbe Dræber du den der? Er du sur på den der? Det tror jeg faktisk ikke, det. er. Det er sådan, Pegasus, ikke? Godt nok. Fe okay, fedt nok. Du bliver der, Pegasus. Og et bone mere. Kan jeg tæmme min ulv? Kan jeg snart tæmme min ulv? Jeg har, hvor mange bones? Jeg har to bones. Det er godt. Okay. Okay, du skal lige så bag. Hvad har du fundet? Har du fundet en hare? Ej, ro oh no. nu. Det er bare en hare, ikke? Er det en hare, du sur? Det er faktisk den hare, du er sur på. Vil du jeg gider ikke engang tæmme dig? Du har dræbt den har, Det er ikke sjovt. Okay, vil du er jeg gerne vil tæmme? Okay, du ser også sur ud. Jeg vil tæmme en, der ikke så sur ud. Hvorfor ser alle dyr sur ud? Okay, vi skal nok måske lige have plantet endnu tre. Okay. Uh, så det vi gør, ikke? Det vil sige, er der en ulv, der er måske en glad ulv? Du er overhovedet ikke. Åh, oh, en rev! Kan jeg tæmme en rev? Okay, den er der bare. Er der en glad ulv et eller andet sted? Er der en glad ulv? Der er ikke nogen glade ulve. Du er sur, hvor du ikke kan gøre dig glad, ikke? Jeg kan ikke engang gøre den, også oh, sådan der Hvorfor? Jeg kunne, jeg kunne gøre den, når du ikke har røde øjne Okay, slap lige lidt af, ikke? Slap lige lidt af Hvis jeg slår den der, er den så sur på mig? Er du sur på mig, hvis jeg slår dig? Åh, oh, undskyld, det var ikke meningen Okay Jeg kan ikke engang, jeg kan ikke engang Hvad er du sur på? Dum ulv, dø! Jeg kan ikke lide dig Det var sur hele tiden Det er sådan en sur ulv, jeg kan ikke hader sur ulve okay. okay Du er, du der, Okay. Åh, oh, den følger efter mig! Nej, kom tilbage! Jeg vil have en rev. Hvordan er det, man... Jeg tror ikke engang, man kan, man kan kæle med en rev. Jeg tror bare, den er der. Den er der bare. Den faldt der Den må også gerne være der Der er ikke nogen ulv, vel? Der er en ulv! Der er en ulv! Ulv! Der er mega mange ulve hernede. Og de er alle sure. Ej, det mener du ikke. Men jeg kan ikke komme op igen. Jeg har ikke nogen blocks. oh, nej, jeg har ikke nogen blocks til at komme op igen. Pas på, chik, kylle, vylle, rylle. Men jeg kan ikke komme op herfra. Jeg kan ikke komme op herfra. Jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede på den her video. Hvis I kunne lide den, må I bare gerne smide like. Og subscribe til min kanal. Og hvis I gerne vil have, at jeg spiller mere af det her, så må I bare gerne smide like. Og subscribe til min kanal. Og så er der altså gerne at sige en. Og vi ses til næste video. Hej.